Opvarmningsdans. Kan vi huske den? Det er godt. Hvad tænkte du, da din mor kom og sagde, at du skulle på dance camp i denne uge? At jeg vil rigtig gerne, fordi jeg også rigtig godt kan lide at danse. Hvis du skal beskrive, hvad det er for en uge, det har været, hvordan vil du gøre det? Jamen altså, jeg synes, det har været rigtig sjovt, både fordi man får mange venner, men også fordi man dyrker meget motion. Og altså, ja, det er sundt for en, og det er også sjovt, så. Hvad er det fede ved at danse? Jeg vil sige, det var, at man bevæger kroppen og bare, ja, føler sig fri. Jamen, det var rigtig fedt, og jeg synes bare, jeg havde det sjovt, og jeg mødte en rigtig mange nye, som jeg slet ikke kendte. Og det var bare rigtig hyggeligt. Hvis man for eksempel elsker dans, og så kunne det være en idé at komme hernede og prøve at danse og se, om det er noget for en. Og hvis det ikke er, så kan man jo altid prøve noget andet. I sommerferien byder VJC Dans alle indenfor til danscamp. Jeg synes, det var rigtig sjovt at lære nogle nye trin og få nye venner, så jeg synes, det var en meget større oplevelse. I 4 dage står den på sved, grin, bevægelse og danseglæde. Min mor fandt ud af, at der var dansecamp, og så har jeg danset lige siden jeg var 2,5. Så sagde min mor, der var det, og så blev jeg så meldt til. Hvorfor har du gået til dans, siden du var 2 år? Det ved jeg ikke. Jeg elsker at danse, da jeg var derhjemme, og da på et tidspunkt, da vi var i sommerhuset, dansede hele tiden, og så kaldte min mor mig Trampe Sofie, fordi at jeg hoppede meget. Nye toner i højtalerne og nye trin på gulvet, udført af professionelle uddannede dansinstruktører. 3 på 1 og 2, 3 og 4, op 5, ned 6 og 7 og 8. De får for det første en masse trin, så de er på arbejde op i hovedet. Og så er de jo fysisk på arbejde, fordi de danser meget og sveder meget. Det er meget varmt udenfor. Og så får de nye venner, og de hygger sig, og de danser en hel masse. De danseglade piger i Hillerød bestemmer selv, hvor meget de ønsker at danse. Der er 3 hold hver dag. Et disco-hip-hop-MGP-hold, et rent hip-hop-hold og så et street-jazz-hold. Og man må være med lige så meget, man ønsker. De er glade, de er modtagelige, de er friske, men man kan godt mærke, efter hver dag, der går, de bliver mere og mere trætte. Men det hører sig med, og de kæmper bare igennem. Det er så sejt. VJC Dans har i samarbejde med Hillerød Kommune stablet årets dance camp på benene. Og alle fra 8 år er velkommen. Jamen jeg prøver sådan at favne alt efter, hvem der kommer ind ad døren. Så jeg den første dag, der ser jeg lige an, men det er et begynderniveau, alle kan være med. Og så alt efter, hvordan de tager imod trinene, så sætter jeg niveauet. Det er ikke kun nye trin, der skal læres, for danscamp handler i lige så høj grad om at få nye venner. Hvordan har det været at møde alle de nye piger, der er hernede? Meget godt og hyggeligt, og så når man skal være dusen dans 2 og 2, så kan man også danse sammen andre, hvis nu man kender dem eller noget. Hvad har været det bedste hernede? Det har nok været, at jeg har mødt rigtig mange piger, og
dem er jeg så blevet rigtig gode venner med og alt muligt, og nogle af dem, der er med i fritiden. Dance Camp på VJC Dans startede tilbage i 2013, og det er ikke kun de danseglade unge, der nyder en uge i dansens tag. Jamen, jeg synes bare, det er fedt, og det er vildt fedt, at man har dem i de her 4 dage streg, fordi det er et meget intenst forløb, også for dem, i forhold til, når de går en gang om ugen, fordi der sker meget på en uge normalt. Men de her 4 dage, det er bare noget helt specielt, fordi man kan mærke, at de også får noget af det. Det synes jeg er fedt. Træk. Nu har jeg vægten tilbage på det højre ben. Det skulle jeg gerne have. Og så går jeg frem på venstre, og så siger armene ned, og så samler jeg. Det giver mig energi og glæde, og jeg elsker at se, når børnene har en succesoplevelse med dans. Og det er også derfor, jeg underviser i min hverdag. Så det giver mig glæde og energi. 4, kryds, 5, 6, 7. Jeg har lært alle mulige nye tricks, som jeg ikke kunne i forvejen. Hvad har været det sjoveste? Det har nok været det sidste hold, hvor vi dansede street jazz. Hvorfor var det sjoveste? Fordi man kunne fjolle meget mere. 5, 6, 7 og 8. 1 og 2. Ikke også? Hvad har været det sjoveste ved at være hernede nu? Det er nok at få nye venner. Og så når vi sidder og spiser sammen, så er det meget hyggeligt, fordi vi sidder og taler sammen og alt muligt. Efter 4 dages dance camp er smilene kun blevet bredere, danseglæden større og venskaberne tættere, så mund ikke, at mange kommer igen. Har I lyst til at komme på dance camp igen? Ja, helt klart. Ja. Kommer I igen? Ja. Ja. Kommer I på dance camp igen? Ja, det vil jeg gerne igen. Det vil jeg også rigtig gerne. Yeah.